tilbage. Vi glemte at filme, mens vi sådan oprettede den. Og nu vil vi gerne se os selv, se vores video på YouTube her. På YouTube. Kom lige, du skal ikke gøre sådan der. Fjern, fucking. Nu tør vi os selv se videoen. Er du klar? Vent. God start. Ja. Hej alle sammen. Vi har tænkt os at lave en YouTube-kanal. Ja, så det her er faktisk bare vloggen om, hvordan vi opretter YouTube-kanalen. For vi havde lyst til at lave en vlog, men vi lå bare i en seng, så tænkte vi, vi opretter en YouTube-kanal. Ja, så det bliver vores YouTube-kanal. Husk at subscribe og like og kommentere alt det der. Ja, please. Please. Vil du godt? Det er sådan en video, der kommer frem, når man har set vores video. Chocolate decor teknik. Lad os også lige se den. Nå, men altså, det vil vi faktisk med det, ikke? Det var bare farvel nu. I må have det godt derude, til vi ses igen. See ya, bitch.